Skandinavisk Byggeplast står for salget af et enestående system, kendt under handelsnavnet TTE. TTE bruges til økologisk opbygning af befæstede vandgennemtrængelige arealer. Det økologiske TTE-system betyder direkte nedsivning af regnvand, iltning af jordbunden og bevarelse af jorden som biofilter. TTE gør det muligt at overholde myndighedernes krav om afvanding af befæstede arealer uden tilslutning til faskine eller dræn. TTE-armering forener belægning og bærelag i et. Dette lader sig gøre på grund af den unikke samling af de stabile trykfordelende elementer, så der skabes en kunstig bæreflade, som er vandgennemtrængelig. TTE kan fyldes med jord og isås græs. Alternativt kan der ilægges betonsten. TTE tillader nedsivning, så oversvømmelser minimeres. Uanset om det er på veje, parkeringspladser, stier, fortov eller brandveje, virker TTE overbevisende til både let og tung trafik. TTE fra Skandinavisk Byggeplast.